Ja, det er Lottenhøj. Lørdag formiddag, det vi kan se over bagved, det er Barsø. Og her foran, der ligger sælen og gasser sig. Og dens kammerat, den er allerede gået i vandet. Så ja. Man kan jo lige så godt tage fiskestangen og pakke sammen igen. Knæk og bræk. Erik Ekvar Petersen, jeg er derude. Og den gasser sig.